Also, ja gut, der Gott von Kerstin Kirsten. Auch dem Wiener Ostwerk hügen die auch Gott langt hin der Wein. Mein, ja, so hätte wie Creu, mal hilf. Oh, irgendwie vor ihnen, dann muss ich wieder lieb für die Enten, so wie der Geikunde, mehr ein Hine, der Hund wie Kuhn, mehr ein Meier. Ja, ha, ich in Kraste, Lino, für die, hier haben wir genommen, vorher schon war schwer, für die wie Begesu behöre, mal Hilfe. Und die auch, ein schwer ganze Umrohe, wo mal Hilfe waren, schnell Hilfe zählen. Ja, ich schnell Hilfe zählen. Ja, vor Messer Kerlighed af mine venner i hverdagen. Kram og knus og sådan noget. Og vi holder fester sammen og hygger os sammen. Men hvis jeg skal ligge i sengen med en af dem, kan vi altså ikke gøre andet end at ligge. Vi kan måske vende hovederne om imod hinanden og kysse lidt. Og måske så kan vi også hjælpe hinanden med at onanere. Men det er faktisk også det. Skal vi i en anden stilling ligge på en anden måde, oven på en anden, eller have samleje, eller sådan noget, så kræver det hjælp udefra. Derfor har jeg valgt at skille det ad, sådan så at jeg har sex med min prostitueret. Og alt det andet, det får jeg i hverdagen.
Jeg havde på et tidspunkt en kæreste, der også var handicappet. Spastiker ligesom jeg. Og vi ønskede på et tidspunkt at komme i seng sammen. Og vi tog fat i de to bedste hjælpere, vi havde, og informerede dem om, hvordan. Men da vi kommer til Christinas dør, der siger min hjælper fra, fordi han mener ikke, han kunne sætte et kondom på mig. Og det var selvfølgelig et stort problem at få lige pludselig. Og da jeg kom mod til min kæreste Christina, var jeg også noget ked af det. Og havde altså ikke lyst til at gå i gang. Det er i hvert fald en af grundene til, at jeg nok i dag, i hvert fald lige nu, vælger handicappede kærester fra. Selvfølgelig håber jeg også på at få en kæreste på et eller andet tidspunkt. Handicappet eller ikke handicappet, det er lige meget. Det skal bare kunne fungere. Ved at bruge en prostitueret til mit sexliv, så får jeg ligesom frigjort alle mine følelser, altså også dem, jeg har over for mit personale, dem hvor jeg kørte over på en. Mit samvær med min prostituerede fungerer på den måde, at vi har kendt hinanden i 12 år. Så der er både et venskab og selvfølgelig den professionelle sex, og så er der en masse at snakke om, og jeg får en mulighed for at få en ordentlig orgasme. Gas mig og virkelig få fred i min sjæl. Det er jo sådan, at jeg går op og ned af mit personale hver dag. Og jeg kan godt få følelser på mit personale, når de skal så tæt på. Men ved at jeg kender min prostitueret så godt, så kan jeg ligesom køre følelserne over på hende,
og undgår derved at få følelser på mit personale ved det, at når jeg har lyst til noget, så tænker jeg bare på hende. Jeg har da et par gange været forelsket i en anden hjælper, eller en af mine hjælper, og det har da været et problem, fordi hun var ikke den ene, hun var ikke interesseret i at komme tættere på mig i hvert fald. Men jeg havde lige netop fået sådan et tæt forhold til hende, fordi hun var jo bare så enormt sød og nærværende og så godt ud, og så er det godt nok svært at holde de der følelser for sig selv. Så det er også en ting, man skal holde sig for øje, at det er vigtigt at kunne behandle den konflikt, så begge parter kommer ud af den. Jeg skrev så en sang til hende, og det var en god måde for mig ligesom at få arbejdet det ud. Mit hjerte banker, og min mund er tør, og jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre. Jeg så lys, og det var dig. Jeg synes, vi skal gå den samme vej, for livet det er labyrint, og det er svært finde ud af, hvad der er sagt. Men jeg tror, vi kan, og det er derfor, at jeg beder om din hånd. Når man sådan går op af hjælper i en hjælperordning hele døgnet, så kan man godt føle sig utrolig låst i sine følelser. Og det er meget vigtigt, at vi ikke gør det. Og jeg tror, at der er mange, der gør det, fordi de ikke ligesom har skabt et rum til hver ting og sørge for at få det hele ud. Jeg bruger også prostitueret, fordi som jeg før sagde, så har jeg et rum, hvor jeg kan putte mine følelser hen og have lov til at putte dem hen, og så er det ligesom, så kan jeg være mere afslappet i min hverdag, men jeg har alle muligheder, fordi jeg får dækket min seksualitet. Jeg får dækket min kærlighed ved omsorg med mine venner. Og det er alle de dele er med til at komme mig til et helt menneske, der sørger for alle aspekter af sig selv. Som i en uge vil jeg bygge dig et slot og håbe på, at det bliver flot. Jeg håber på, at du min pige vil gå med mig op af livets stier. For lige det er en labyrint, og det er svært at finde ud af, hvad
Oh, God.